At tage på havelandskab, det giver det der indblik i, hvad der rører sig. Og så bruger vi det også som en del af vores værditilvækst i virksomheden. Vi vil gerne øge vores kompetencer og sørge for, at vi har det sidste nye grej på markedet. Så lige så meget som at det er en udflugtsdag, så er det også en uddannelsesdag. Og vi bruger det lidt som en form for teambuilding og tager afsted hele afdelingen, cirka 50 mand. Vi har tit en check med, hvor vi skal købe noget nyt grej, og så det bliver delegeret ud til de medarbejdere, som har mest interesse i det. Og de går så efter de forhandlere, som repræsenterer det område. Det kan være, at der skulle købes noget nyt værktøj til at løse fliser for eksempel, og så er det, man går efter. Så det er sådan temabaseret, hvad vi går efter. Jamen, det er en god oplevelse at komme på have og landskab. Man kan sige, at vi kommer fra Vestjylland, og det er en lang køretur. Og vi kunne egentlig godt bruge en hel dag der, alle mand, og det bliver så til en halv på grund af køreturen. Så jamen, absolut en god oplevelse til folk med interesse i faget. Ja. En af opgaverne for de sidste år har egentlig været den samme opgave at finde noget effektivt materiel til at bekæmpe ukrudt på belægninger. Det er sådan set endt i, at vi har købt en maskine, der udbringer kogende vand. Og det udspringer direkte egentlig af kontakter fra havelandskab. Ja. Jamen udover hele samlingen af materiel og materialer og uddannelsesinstitutioner, så er det jo også at støde på vores kollegaer og konkurrenter. Konkollegaer kalder vi det nogle gange, og dem man har gået på skole sammen med. Så det er jo sådan en faglig dag.